skrive til mig og Bjørn, for det er julefandango. Vi læser hvert et brev, som alle børnene skrev. Vi pynter med hjerter og kugler og siger, I hvor vi juler, I hvor vi juler her i julefandango. Syng med os nu, det synes jeg du skulle, for juli, juli, julefandango begynder nu. Ho, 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 ho. Hej og velkommen.